Each night I pray that no one will steal her heart away. Vi har lavet en ny plade, som vi glæder os til at dele med jer. Den udkommer 1. marts, og det er Søren og mig og en super fed rytmegruppe. Og det er en plade, som udelukkende består af Nat King Cole sange, som vi med kyndighånd har valgt ud sammen. A week go long, harmonizing a song, or I'm reciting a poem. Jeg har altid elsket Nat King Cole. Han er i min bog den største crooner, der har været. Og hele det der repertoire, det er nutter, vidunderlige numre. Og så har vi udvalgt nogle af hitsene, men også nogle af dem, der er måske lidt mindre kendt, og prøver at gøre dem til vores egen version. Og de er faktisk lykkes. Det synes jeg også. And that's when I get her talcum all over my vest. After I kinda straighten my tie, she has to borrow my comb.